Rune Hengstebøl, født 11. maj. Og han er efter hesten. Det er Hengstebøl efter hest i høj Donkey Boss. Her er Fyrstenwald morfar. Den er født hos og ejet af Levi Friis, det slutter ved logo i Bækmarksbro. Det er meget, meget yndigt. Hengstebøl, hvis man får lov at sige det, men det synes vi han er. Han har et meget, meget flot udtryk og en meget flot, velled hals, som han også former sig rigtig fint, når han går i bevægelse. Det er også et meget smidigt føl. Han bruger sin overlinje rigtig fint, når han kommer ud. Især så synes vi, at følget her har en helt fantastisk skridt-bevægelse, hvor han virkelig arbejder taktfast og rummeligt gennem hele kroppen. Jeg vil også sige, at vi er meget glade for udtrykket på følget her. Han har fået 9 i hovedhals, og også tillykke til jer med at være med i finaleringen.